TIA-portal version 20 er blevet frigivet, og i den her video vil jeg vise dig, hvor du kan hente den henne, samt hvad systemkravene er til TIA-portalen og simulation. Jeg smider et link til den her hjemmeside ned i beskrivelsen. Hvis du scroller lidt ned, så kommer du til listen over nyheder. TIA-portalen dækker over Step 7 version 20, Step 7 Safety version 20 og WinCC version 20. I kan se, at download-linket er den samme for de her. I skal ikke tage af, at den hedder Trial, det er den fulde version. Trial vil blot sige, at så længe I ikke har en licens, så er den gyldig i 21 dage, og herefter så vil det ikke længere virke, medmindre I angiver en licens. Hvis vi går ind under Delivery Release for Step 7, så kan vi se, hvad systemkravene er. Her scroller vi ned til System Requirements. Vi kan se, at der anbefales 16 GB RAM eller mere, en i5 eller større, eller tilsvarende AMD. Hvis du kører multi-user, så anbefales det, at man har 1 gigabit forbindelse, og så er det følgende Windows-versioner, der er supporteret. Der er en lille asterisk ved Home, og det er fordi, at man kan ikke simulere Unified med Home-versionen. Man skal også være opmærksom på, at det ikke er alle virtuelle miljøer, der er supporteret, samt at det ikke er alle antivirusprogrammer, der er testet op imod. For at downloade TIA-portalen, trykker du på trial-linket her. For at downloade, så skal man være logget ind heroppe. Har du ikke en bruger, så kan du trykke registrere for at oprette dig som bruger. For at installere TIA-portalen version 20, så behøver du kun DVD 1. DVD 2 indeholder kun optioner, så denne er ikke nødvendig at hente. Hvis du ønsker at simulere din PLC, så skal du hente og installere S7 PLC Sim version 20. Hvis du ønsker at simulere Unified, så skal du hente og installere Unified PC Runtime og simulation. Denne har også nogle systemkrav. Her kan vi se, at minimumskravene er, at du skal have 4 GB RAM eller mere for at køre runtime, og det anbefales, at man har 16 GB eller mere. Vi kan også se, hvilke Windows-versioner, som den er godkendt til. Vær opmærksom på, at Home ikke er angivet her. For at hente Unified PC Runtime går vi igen under Trial-linket. Herinde skal du hente Unified PC Runtime version 20 ISO-filen. Unified Station Configurator bruges til at opsætte en runtime PC eller en runtime client PC, så den skal ikke bruges til simulation. Hvis du ønsker at arbejde med reporting-toolet, så skal du hente og installere Unified Reporting. Hvis du skal arbejde med drev, så får du brug for Start Drive version 20. Denne henter du under Trial-linket, og det er denne ISO-fil. Når du har hentet dine installationsfiler, vil de være i mappen Downloads. For Windows 10 og 11 kan du blot dobbeltklikke på ISO-filerne, og det vil åbne dem som en virtuel DVD. Herefter kan du trykke Start for at starte installationen.